Hey, hvad så allesammen, og velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder jeg ude i min bil, og det er simpelthen fordi, at vi skal vlogge i dag. Hey, det er sådan en lidt en chill vlog i dag, og vi skal faktisk noget rigtig, rigtig spændende. Så det er derfor, at jeg vælger at vlogge den her dag faktisk. I dag så skal vi simpelthen over til DR over i Aarhus og være med i et program, som det hedder Ragnarok. Og vi skal være med i episode 2 sammen med Lasse Vestergaard. Lasse Vestergaard, han er sådan overordnet vært af programmet, og så er jeg simpelthen medvært i afsnit 2. Så det bliver super, super spændende, og jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til, at det er ligesom at komme over og prøve at være med i tv og sådan noget. Og I ser den her video her, så tænker jeg nok, hey, hvordan ser jeg det her afsnit, og hey, hvordan kan det være, at jeg ikke har hørt noget om det endnu? Det kan selvfølgelig også være, at jeg allerede har set det, fordi jeg ved ikke, om den her video, den ligesom kommer ud på dagen, hvor det bliver sendt, eller om den kommer ud lidt senere, eller et eller andet. Men i hvert fald, så skal jeg altså være med på det her DR Ultra-program, som hedder Ragnarok, og jeg skal derover af nu. Jeg skal faktisk være der om lidt over en time, og der er 28 minutter fra, hvor jeg holder lige nu. Fordi lige nu, så holder jeg nemlig inde på en rasteplads, fordi jeg lige skulle tanke og sådan noget, så tænker jeg, kunne da lige så godt bare lige starte vloggen ud her. Så det er simpelthen det, som vi gør. Men ja, jeg glæder mig i hvert fald meget. Og det bliver super, super fedt, og jeg tænker, at jeg tager jer med på en lille vlog i dag, så I kommer til at se, hvordan det er, når man tager ind til DR Ultra og skal være med i et program og sådan noget. Så det bliver super sjovt, og jeg glæder mig rigtig meget. Men jeg tænker, at vi tager afsted, og ja, så ser vi egentlig, hvordan det kommer til at gå. Vi er kommet ind til DR nu, så vi skal egentlig bare lige have fundet indgangen. Jeg er på parkeringspladsen lige nu, men jeg tror, det må næsten være herover, hvor indgangen er. Der er sådan et kæmpe DR-skilt, jeg ved ikke, om man kan se det. Kan man se DR-skiltet? Der er sådan en kæmpe skilt deroppe i hvert fald, så jeg tænker i hvert fald, at vi går derover. Vi kan se, så er jeg simpelthen kommet indenfor nu, og der ser super spændende ud. Der er en masse skærme og masse kameraer og alt muligt fancy. Det her det er simpelthen det studie, som mig og Lasse vi skal stå ind i, og det bliver super, super spændende. Vi skal stå og kommentere på gameplayet. Der kommer simpelthen til at være tre hold, og jeg ved ikke, om jeg har set første afsnit af Ragnarok, men det kan jeg i hvert fald gå ind og se på DR Ultra. Men der kommer til at være tre hold, og de skal kæmpe i Skywars, og vi har en masse forskellige ting her. Vi kommer til at stå her, vi har nogle kopper, og vi har nogle mikrofoner, og så ligger der nogle forskellige papirer og så videre her med nogle spørgsmål, og så kommer der til at være en masse på skærmen i baggrunden. Så det bliver i hvert fald super, super spændende, men jeg tænker lige, at vi kan prøve at gå ind i nogle af de andre studier, fordi at der er simpelthen både det her studie, der er det studie, som børnene de skal sidde i og spille Minecraft, og det prøver vi lige hurtigt at gå ind i her om lidt. Og så er der også sådan et rum med alle skærmene, der hvor alt det bliver lavet og knapper og hele muligheden, så der prøver vi også lige at gå ind her om lidt, så vi kan lige prøve at gå ind til der, hvor børnene de skal sidde. YouTuber. Husk at subscribe til jer med i beskrivelsen. Skal du godt gøre det i mørke? Ja, det er bare det. Så mangler vi lidt en enkelt. Og lad os lige prøve at se, om det ser ud med skær rundt omkring. Det er awesome. Vi kan gøre det. Ja. Hva? Jeg tror, de kommer ind her. Jamen, det er mere lysende her, hvad vej skal vende. Jamen, vi snakker om, at opstående skal have lidt mere end i hovedet på dem, så vi kan vende lidt mere. De er altså helt varme, eller hvad? Nej, jeg tror ikke. Så der bare hele studiet. Speciel udsendelse. Ragnarok Liga. Special effects. Vi har brændt. Det er Aarhus ned. Den er ikke så god. Hvis nu I går hen til bordene og kigger, så vil I kunne se, at der er en trøje med jeres gamertag på, og et logo, som vi har kreeret til hver af jeres team. Og den farve lys, som er ved jeres trøje, det er den farve, som vi giver jer som hold. Der er de tre spørgsmål her til den her AMA. Jeg skal lige se, om det passer for os, det billede, vi får derude, om vi skal rykke rundt på stolene på en eller anden måde. Jo. Hey. Nu skal Lasse have noget makeup på. Ja. Så han ikke skinner. Lidt intro bagefter, så filmer vi det. Så du skal få mig fra min gode vinkel af. Ja, så. Så er den der. Det. Ja. Så. Det bliver fint. Er det bedre nu? Ja, det synes jeg. Skinner han. Det ser fint ud. Gør det her op med de høje tændinger lige så meget. Ja, det er en god kameravinkel. Rigtig god. Jeg tror, det er den forkerte side. Er det ikke herovre? Jo, hey! Nej, yeah, det er mig. Også en kære Judex skal have en... Ja, skal jeg ikke have en lille smule? Ja, jeg skal... En omgang. Tror jeg. Jeg skal lige filme det for dig. Så det her, det er din lookbook. Hvad er det for en makeup, der du bruger, Judex? Det er... MAC. Ja. Makeup, det bedste på markedet. Er det hashtag reklame, hashtag spons, eller er det hashtag... Det er næsten er det. Ja. Ja. Hashtag reklame, spons. Hashtag public service. Så nej, jamen nu er vi max klar. Det skal nok blive rigtig godt. Vi går lige ind i studiet. Så. Hej.
Så, ses. Skal jeg også blive så? Ja. Du må også gerne gå ind igen. Okay, yes, jeg går ind igen. Vi kører bare lige sådan hurtigt af med de sidste spørgsmål. Ja, okay. Super. Den klarer vi. Okay guys, vi er simpelthen kommet ud i bilen igen. Det var sindssygt, sindssygt fedt. Og hvis I ikke allerede har set programmet, jeg ved faktisk ikke, om den her vlog her, den kommer op før eller efter programmet, det er blevet sendt. Hvis den kommer op efter, eller hvis I ser den her vlog efter, så kan I i hvert fald hoppe ind og se programmet. Jeg lægger et link til det ned i beskrivelsen, så I kan hoppe ind sådan og se det, hvis den kommer op efter programmet er sendt. Ellers så ligger der nemlig ikke et link. Så jeg skal nok smide et link lige så snart programmet bliver sendt. Men ellers så bliver det sendt på fredag. Så i hvert fald, I kan bare følge med ind på min Instagram. Eller I kan følge med ind på min Facebook-side. Eller min Twitter eller et eller andet. Jeg skal nok skrive om det. Jeg skal nok skrive om det derinde i hvert fald. Når programmet det bliver sendt og sådan noget. Så skal jeg nok skrive, hey, jeg er med i tv her. På det her det tidspunkt og sådan noget. Men i hvert fald, det er på fredag, ved jeg, at det bliver sendt. Så det bliver i hvert fald mega, mega fedt. Men det var mega nice at være herinde i hvert fald. Og hvis I ikke har set det endnu, så har jeg lagt et Instagram-billede op, hvor jeg var herinde sammen med Lasse. Så det kan I i hvert fald også gå ind og like. Det ligger inde på min Instagram. Ja, i hvert fald Instagram, det står på skærmen her, så I kan hoppe ind og følge den. Det kunne være mega, mega nice. Men ja, I fik set lidt af, hvordan studiet det ser ud, og hvordan det ser ud sådan behind the scenes og sådan noget inde i inde hos der Ultra. Så det var mega nice, og jeg håber, at I har nydt den her vlog her. Hvis I gerne vil se flere vlogs, så husk endelig at gå ned og smide et like. Og ja, så skal vi selvfølgelig lige hurtigt huske dagens subscriber, så dagens subscriber kommer simpelthen op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, så skal man altså bare lige skynde sig ned og abonnere på kanalen og trykke på klokken. Men i hvert fald, tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Hej hej!